Skal du være vinhandler? Ja! Ej, hvor sindssygt det er! Ej, hvor er det fedt, mand! Ja! Tror du selv, der er nogen, der gider at købe vin af en, der lugter rådden røvvart? Hej, hej! Bullersvig med? Ja, hej! Halløjse! Hold kæft, det er sgu dejligt at køre sent ud, altså. Ja, du ved, det er om aftenen, vi laver de gode penge. Halløjse, sviske! Når jeg er aftentillæg og... Nej, for helvede, man. Sorte penge, du ved, uden moms, pisse og papir. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Så spiller vi måske lidt på samme hold her. Lad mig lige høre en gang, om herren har taget pris på en god flaske rødvin. Vi drikker sgu ikke i arbejdstiden. Men så skide være med det. Jeg har jo snart fri alligevel, så... Skal vi kigge på det badværelse? Ja, hvad hvis nu... Det er lige kasser, man får for lige at lave det bade der. Hvad siger vi så? Nu slapper du sgu af, du. Hør her. Ingen penge, ingen bad. Færdig. Du ved hvad, den her, den tager jeg sgu med på lejligheden. Ja. Det er fandme for meget, det. Ja. Vi ses med det. Ja, undskyld for at køre musik i. Så... Ja. 4.000?